Øen af Thyra Larsen. Åreblade, ris i flodens bølgeflade. Før os mod den grønne ø, hvor de tågeslørte fjelle sig med blomster tæpper tjælle. Hvor som slanke sølverbånd, dybe, blanke kilder vælle. Fagre mø, hånd i hånd vil vi frem i landets stævne. Alt det skønne vi kan nævne, gemmes der i broget klynge. Fugle synge, bække risle og for vinden blade visle. Roser dufte evig sødt i sommerlufte. Hist bag aftenrødens hegn skimtes vore længslers egen. Ser du, elskte, under buen hist et blåligt bjergestrøg? Mod hin kyst, fuld af lyst, tusind unge længsler fø. Men hvad ser jeg? Bølger tunge tårne op sig mere og mere. Dog, vi er jo så unge, vi vil tage et raske tag, stærke slag, flere og flere. Se, hvor flink nu båden iler. Det har ingen nød. Når vi blot ej armen hviler, før bag aftenrød. Tys, hvad varsler denne susen? Kommer stormen nu? Stille. Hører du fjerne vilde vågers brusen? Nej, åh nej, vi skal sagtens bane vej. Se, nu tændes blanke stjerner, men jeg tror, ak ja, øen mere og mere sig fjerner, sejler langt herfra. Aftenrøden sagte svinder, følger med dens bjerge tænder bag det store hav. Åh, jeg frygter, jeg er bange, at hin ø var blot en drøm. Født af længsler, savn og sange. Lyt, nu kommer stormens buller. Se, hvor bølgen vid sig ruller, og vi færdes her alene, midt på stridens strøm.